Hej folkens, hvad så der, det er Svendtgård her i dag, der er det meningen, at jeg skal spille Papers, Please Så lad mig starte den her video her med at sige Ja, yeah, jeg har fået inspiration fra robberne som rigtig til at der spille det her spil Men, jeg købte faktisk det her spil oprindeligt i 2014 Og jeg optog også en video med det Jeg har den bare lige nogensinde Plus, at så lavede jeg, jeg tror cirka tre afsnit Jeg optog sådan på én gang Og I kan lige få lov til at se, hvordan det så ud Eller nok nærmere, hvordan det lød Så ja yeah, yeah den var ikke helt god. Så jeg er ked af, at jeg ikke ofte gjorde nogle YouTube-videoer her på det sidste, men jeg følte lidt, at jeg havde en god undskyldning for det, i og med at alle de optagelser der var, jeg lavede, de bare endte med at gå kaput. Jeg kan til gengæld ikke rigtig huske, hvad historien den går ud på, og derfor håber jeg lidt, at jeg kan dele den her oplevelse her mere. Vi starter i hvert fald med at få et brev, hvor der står, Congratulations. The October Label Lottery is complete. Your name was pulled. Så vi har vundet i October Labor Lottery. For immediate placement, report to the Ministry of Admission at Greston Border Checkpoint. An apartment will be provided for you and your family in East Greston. Expect a Class 8 dwelling. Ok, Vinox, so have you forced a little to the day, they learning a before the new arbeiter here? Glory to Arstotska! Så I kan se, at vi har den her meget øh, russiske vibe, I guess, øh, over sig. Vi starter lige med at se øh, avisen her fra den 23. november 1982. Den øh, data, der vi har her i dag. Grizzly border checkpoint opens at last. Så vi har øh, den her grænse her, der endelig er blevet åbnet. After six long years, can the Ministry of Admission keep us safe? Så der er mange, der er i tvivl omkring, hvorvidt det at det her... Øh, om, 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 de her embedsfolk, eller hvad pokker man nu gange skal kalde det, om de kan sørge for, at vi føler os sikre. Men det er i hvert fald, velkommen til vores arbejde her i Astutschka. Jeg foretrækker at kalde det for den russiske vision af Bilka, fordi jeg tidligere arbejdede i Bilka, og, øh, der oplever man også mange virkelig, virkelig træls kunder, som vi sikkert også kommer til at opleve her i dag. Anyway, Dust all here, on us first bro. Inspector, welcome to your new position at Kristen Border Checkpoint. Stamp passport, entry visa, and return documents to entrant. Entry is restricted to Ashutchkin citizens only. Deny all foreigners. So, my dear folk, it. Øh, uh, pass, hvor der står Astutschka på, de må gerne få lov til at komme ja, ind i vores land Alle andre, der kommer udefra, de må ikke få lov til at komme ind Vi kan også lige se et regional map her, vi har alle de her forskellige steder her Blandet uh, Astutschka, som selvfølgelig er dem der, uh, dem, dem, der kun vil komme ind Vi kan se her, at det er en dame, det ser ret nok ud Velkommen, du kommer for Astutschka Vi kan se her, at uh, hendes pas ikke er udløbet her er nu Så ved du, at det ser helt fint ud, hun kan få sit pass igen to Astutschka, hyg dig Jeg er vildt ked af, at min tidligere optagelse, at den var, altså jeg kunne jo, sjovt nok ikke offentliggøre det, nemlig stemte den lød som en robot eller andet Men på den anden side, uh, vi kan se her at vedkommende her er fra Importe Og Importe, det er sjovt nok ikke Oshchdochka, så du må ikke få lov til at komme ind ordentligt, farvel, næste tang <tryk> okay. uh, men Hvis jeg skal give lidt forklaring på hvad spillet handler omkring, udover at vi tjekker de her informationer her Vi skal tjekke, uh, det er det er heller ikke Oshchdochka, ved du hvad, sorry Du uh, må heller ikke få lov til at komme ind, sorry Unbelievable, go to hell, no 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 no, altså igen nogle kunder, de kan virkelig være grove over for en. Det er ligesom Bilka. Det skal jeg nok fortælle omkring senere på et andet tidspunkt. Men vi skal simpelthen... Det er endnu en gang en, der får for importet. Jamen importet, det er ikke... Det er ikke det. farvel. Næste person, <tryk> sagt Vi skal tjekke de her forskellige pas, de kommer med. Øh, om alle informationer. Det var så mistake to open this checkpoint. Okay, det får vi også trusler. Og løbende, der bliver det sværere og sværere for os at se, hvor vidt eller ej, folk, de har lavet dokumentforvaltning. Og, åh, oh, vedkommende her kommer fra astorchka Davidsen, der er fint nok. Det ligner female, hendes billede, det er også rigtigt nok. Ja, ved du hvad, du får lov til at komme ind. Hyg dig. Så her til at starte med, der håber jeg, at jeg er så god, at vi ikke får nogen advarsler, fordi du begynder nemlig at få bøder, hvis 1983 over en. den 1983 ansigtet stemmer overens. Ja, det er fint nok. Den kan, godt blive godkendt. Så fremadrettet i det næste par afsnit, der kan det virkelig godt blive svært for mig at se, om der er noget forfalskning, der er i gang. Men her for nu, du burde være okay. Han kommer fra Kolechia. Kolechia, det er sjovt nok ikke en del af Stutschka. Så desværre, du må ikke få lov til at komme ind. Hyg dig. Hej du. Hey, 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 hey. Og nu er der måske nogle af jer, der tænker, Øh, er det ikke lidt sundt, at det, spiller det her spil her igen nu, når din oprindelige optagelse så de, de gik kaput. Jo, så jeg, det gik kaputt? Jo, selvfølgelig er det uh, det. 1984 og Stutschka billedet ligner også female. Ja, bedre, hun får lov til at komme ind. Værsgo, med? Men jeg synes, at det her spil her er, det er vildt hyggeligt. Jeg håber også, at der er et i lige så stille lager, hvordan det her spil her det fungerer. I kan råbe af mig ned i kommentarerne, hvis er jeg kommet til at lave en fejl i min oprindelige optagelse. 1984 ansigt, det er fint og god. Hun ligner en dame. Ja, det er fint nok. Først god. I min oprindelige optagelse, der lavede jeg ret, ret, ret mange fejl. Og sagde jeg, oh nej, nu så jeg frem til, at folk de vil råbe af mig nede i kommentarerne, jeg vil ved med, at det samme det kommer til at være gældende her. Det er en dame, det ser fint ud, du må også godt få lov til at komme ind. Vi skal bare skynde os og komme igennem så mange som overhovedet muligt, fordi vores løn er baseret på, hvor mange mennesker, der kommer igennem vores checkpoint. Eller hvor mange øh, passere og papirer, du må ikke få lov til at komme ind. Øh, ja. Løn er baseret på, hvor mange mennesker der er, der kommer igennem, eller hvor mange øh, mennesker der er, der ikke kommer igennem. Og vi får så... Han er fra importet, Du må ikke få lov til at komme ind. Og Nå, jeg får en til? Nej, okay. Come back at 6 a.m. tomorrow. Vil du have min damer er her. Vi er allerede fuldendt vores første dag. Manage your expenses using the checkboxes below. Så I kan se, at vi har vores salary. Og eftersom, at vi kommer igennem 13 mennesker. Så får vi en løn på 65 dollars. Men vores udgifter, der vi har lige nu, der vi selvfølgelig har vores husleje, der er på 20 dollars. Vi har noget mad, der også er også på 20 dollars, og vi har noget varme, der er på 10 dollars. Så det er simpelthen fordi, at vi både bor sammen med vores kone, vores søn, vores mother-in-law, det er vist nok fire og mor, og vores onkel. Og vi kan selvfølgelig godt spare penge ved at undlade at købe mad. Men jeg tænker, at det er bedst, at Vores, øh, vores kone og børn og så videre, de rent faktisk får den mad, der de helt sikkert gerne vil have og Det samme det gælder også for varmen Så bliver de sikkert bare syge, hvis det er, at de, ikke, de ikke får varme i lejligheden Så vi sover her, og lige pludselig der bliver det november, øh, den 24. november 1982 Grestin checkpoint a success, entry restrictions to relax, admit foreigners Så indtil videre, der er det her checkpoint, der vi arbejder ved, det er en succes øh, men lad os nu se, om det bliver ved med at være på den her måde her og lad mig også lige sige, nu når vi er kommet til den her anden dag her, jeg håber, at I tager godt imod den her video og den der serie her, i så fald, så vil jeg rigtig gerne lave noget mere af det. Um, Inspector, from today, foreigners with a valid passport are permitted to enter. Så den her gang her, folk der, der kommer udefra, som for eksempel uh, collegia og Importer og republiker og alle de andre de må godt få lov til at komme ind, uh, hvis at de har et valid passport, hvis at de har et pas, der er korrekt, der ikke er forfalsket. Your booths inspection hardware is now installed. Check all passport information carefully for discrepancies. Jeg har så svært ved at det over. udtale um, det Deny any entrant with inconsistent information. Og det er reelt set, hvis vi kan se, at vedkommende er en... Uh, hvis vi kan se, at vedkommende, der står foran os, er en mand. Eller ja, lad, lad os sige, det er mand med ret ret lang skæg. Men vi kan se på billedet på det der pas der, at um, vedkommende ikke har noget skæg. Så kan vi markere uh, med den her knap her at hov, der er en fejl imellem øh, manden, der, der står her, og det pas, der vi har her, eller pasbilledet, der der. Anyway, vi kommer til at finde ud af det, og det kommer til at blive meget lettere, så snart det er, at vi bare kommer i gang. Lad mig lige åbne op herfor. Her, for. her har rent faktisk manden med Her kan vi se, at han er skæg, det er mand, 1984, han kommer fra Republika, han har et pas. Øh, uh, du have alting det ser fint og ud her, så du må faktisk godt få lov til at komme ind. Cause no trouble. Hyg dig. Næste, tak. Øh, uh, omkring mig og Bilka nu, når jeg tænker over det? Uh, Antegria, det er en dame. Lige nu hun sig selv? Ja, det gør hun vel. 192 uh, 19... Hendes pas til udløbet. Vi har den 24. november her i dag, og hendes pas til udløbet den 21. Det kan du desværre ikke, dame. Jeg kan godt lige markere lige datoen lige for at bekræfte. Interrogate. You cannot enter using an expired document. What? That is a mistake. I just renewed it. Nej, det gjorde du ikke. Desværre, dame. Du må ikke få lov til at komme ind. Næste tak. Øh, uh, når man har arbejdet i Bilkage, knap og nap to år, så oplever man lidt af hvert. Blandt andet, uh, jeg skulle... mand. Uh, man? Er du en mand? Ja, yeah, okay. Jeg kan godt se, der er en fejl her. You are male or female, as the document says. Uh, nej, desværre. Hyg dig. Hej du. Uh, jeg skulle bukke mig forover for at putte noget på en hylde. Og så lige pludselig der bagfra, der er der nogen, der klasker mig i røven. Sådan virkelig hårdt, sådan med fuld kraft. Hurry up. Nå, no, nå, no, nå, no, nå. No, no. Mail. Øh, uh, den er fint nok. Uh, billedet er også fint nok. ja, uh, yeah, okay, fint nok. Det må godt få lov til at komme ind. Men jeg blev klasket i røven, så virkelig hårdt. Og jeg er mig over. Okay, hvad der der foregår? Så jeg skynder selvfølgelig sådan at rejse ryg øh, op, eller rejse mig op, og være sådan en, hvad for... Det der billede der, det ligner dig ikke. Interrogate. Your appearance has changed. It is an old picture. Nope. Den er god tegning. Og jeg kigger rundt under mig over. Okay, hvem var det, der klaskede mig røven? Så er der den her gamle dame på, jeg tror, sådan 70 år eller sådan noget, der går sammen med hendes veninde. Uh, hello, handsome. You look bored. If you want good time, come see us. Nej, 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 nej. Sådan noget, det er jeg ikke til. Ellers tak. Uh, Astorchka passer ikke udløbet. Det du må faktisk godt få lov til at komme ind. den her sådan It, I will be around a couple of months. Don't forget to visit okay. Nile Uh, så so jeg undrer mig mm over -hmm. sådan to var det lige de her ældre damer her, en af de ældre damer, der klaskede mig i røven. Og hende der den ældre dame der, hun er bare sådan... <laughs> sådan griner, og hun er bare virkelig glad, og... Ja, det var... Men hvad? Jeg nu ikke hjemme til en pas. Nu er der en, der løber. De skyder. Åh oh, nej. Bør det kaste en Molotov cocktail lige her? Han er en granat eller sådan noget, den I hvert fald, vores arbejdsdag den sluttede tidligt. Jeg håber, I kunne lide min anekdote omkring Bilka. The day was cut short by a terrorist attack. Progress is saved at the start of each day. Så den her gang, der kom vi kun igennem 6 mennesker, som vi får 5 dollars for hver person, der, der kommer igennem. Vi har gudselov nok penge til, at vi både kan betale for mad og varme, og jeg tænker, det kommer vi altså til at gøre. Jeg, jeg har ikke rigtig lyst til, at uh, min, min familie og så videre, de kommer i de kommer i badstanding eller de bliver syre, eller sådan noget, den set. bare fordi, at vi får er i. Terrorist strike at Greston. Collegian ag uh, agitators suspected. Okay, fint nok, så vi antager, at det er nogen fra Collegia, der har udført angrebet. Nu kan man godt se, at nu ligner det, hvis nok, at der er noget mere kontrol her i nærheden. <coughs> Inspector Entry for non citizens is now regulated. All foreigners require a valid entry ticket. So Ulover das Pass, dafür de ska ha en entry ticket. Verified information before stamping passport, entry visa, and returning all documents to entrant. Glory to our Og står der noget her på de andre? Nej, det er basically bare, hvordan spillet det fungerer. Okay, super. Vi åbner den her. Vi har regional map klar i tilfælde at vi får brug for den. Vi åbner døren til endnu en spændende dag her i den russiske version af Bilka. Papers, please. Uh, han kommer fra Kolechia. Ja, han mangler... Øh, han mangler... Han mangler den der entry ticket, når den er der. Ups. Flot, Lasse. Entry ticket valid, den er her til i dag, den 25.11.1982 Hans passager er udløbet, det ligner ham, han er en mand, han kommer fra college ja, det er super, du må godt få lov til at komme ind Hyg dig. Du skal også lige have den der Hyg dig, cause no trouble Næste tak Jeg bliver altid nervøs for om det er jeg har lavet en fejl Fordi så får man som sagt en bøde og så popper den op her Men indtil videre har der ikke været nogen fejl uh, du mangler Uh, United Federation Nej, mangler, mangler mangl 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 du? Basic rules? Er det fordi du kommer fra Astrochka? Nej, lige præcis. Du mangler din entry ticket. Where is your entry ticket? I have it here. 25.11.1982 for pokker, hvis det var, du havde den, hvorfor har du så ikke, hvorfor gav det, man så ikke noget tidligere? Nå, vi skal bare tage den her, information. alle informationen ligner, det er korrekt, hans passport var ikke udløbet, det ligner ham på billedet. Der stod, at han var en mand, så det burde ikke være nogen problemer her. Så længe vi ikke får nogen bøder, fordi det er dem, der lige pludselig nakker en hel masse hedsbudget. Hey there, I can make you happy anytime. Lad være med at give mig de der reklamer, der dem har i ikke brug for. 25. i altid 1982, Hans Hans Hendes pas er ikke udløbet, hun er en dame, hendes billede ligner sig selv. Hun kommer for import. det er super, ved du at du får lov til at komme ind. Hyg dig. hey du. Kom til Pink Vice, Ask for Ever. Nej, eller ellers tak. Det skal jeg ikke nyde noget af. Og <coughs> oh, han ser slet ikke ud ham der. Uh, det ligner ham, men 5. Han Hans pas til udløbet. Nej! Discrepancy detected. Interrogate. This document has expired. Oh. du, har ikke, andet end en... Åh. Åh. Have you your documents ready. Next. Næste person her i Bilka. I mellemtiden til næste video, der må jeg lige prøve at se, om jeg kan komme i tanke omkring nogle flere anekdoter. I heard about terrorist attack. You're lucky to have a job still. No, no, no. Wow, okay. Flabet. Uh, Dan, hun har ændret sit hår lidt, ligner det. Nej, det er matching data, okay. Data, den er umiddelbart fint nok. Datoen er også fin der. Ja, det du du må godt få lov til at komme igennem. Hyg dig. Be safe. Næste sang. Jeg er altid nervøs for, om der, er, jeg får en anden bøde her lige om lidt. Ikke nogen byder, Okay. Så her. Han kommer fra importe. Og oh, han nice har sin intro ticket her 24.12. Datoen her Ikke korrekt med vores nuværende dato Der er en fejl Interrogate The date on this ticket is wrong It is my mistake Ja, det er det i hvert fald Men det er ked af, dude Du må ikke få til at komme ind Hyg dig hey, du Næste tak Og Jeg er glad for, at jeg laver den her serie here, Det kan jeg lige huske at sige Jeg tror, det, her, det er den sidste dag, da vi når at komme igennem For da jeg må stoppe den her optagelse her uh, Der står ham her, en female Hallo? Interrogate Are you a woman or a man? Altså, the kan man sorry, jeg kan ikke lade dig komme igennem. Du er mand, det. Nu skal vi ikke ud i den anden kønsdebat, men du... Det, ja, det, det, det er 1982, det her. Der er sådan lidt mere faste rammer. Papers, please. Okay, here we go. Glory to Estochka. The greatest country. Der er ikke noget pas Der er ikke engang noget pass eller noget som Where's your passport? Passport. Estochka, so great. Passport not required. Right? <laughs> A passport is required. Okay, okay, I hear you. I come back again. Og ham er, han er lidt sjov. Han ham møder yeah, yeah, vi sådan I løbende, can løbende can flere og flere gange. Og det er lidt synd for ham. Han vil rigtig gerne ind i at shortskab, men han har ikke rigtig dokumenterne til det. Uh, Republia, dato 25. efter næste år. Ens, hans pas er ikke udløbet. Han er uh, en Jeg uh, Anden mand. Uh, Anden mand, ikke? Han uh, er en mand. Okay, godt så. Men det er altid... Det ser fint nok oh, ud. Du må godt få lov til at komme ind. Cause no trouble. Videre. Uh, næste. Der var en fejl her. En valid issuing city. Så der er det kun en advarsel. Så øh, vi mand øh, 14.11. Øh, hans pas til udløbet. Øh, så der fik vi vores første øh, bøde, som så til gengæld ikke var en bøde. Det var... Øh, det var gudslov ikke en bøde. Det var bare en advarsel. Men der kan man se, altså... Jeg lagde ikke mærke til, hvad fejlen var. Der står at årsagen til at jeg lavede en fejl Det var en valid issuing city som måske skal jeg kigge efter på hvad for en by uh, Der han kommer fra 25.11. Dato til morgens der er da fine female der er også fint Yes United Federation Hyggelig Hej då Caused no trouble. Næste tak. Jeg tror maksimum mental fejl jeg lavede i min oprindelige optagelse i, opt uh, i løbet af en af de der arbejdsdager. Det var 3 eller sådan noget. Og der er jeg rimelig sikker på at der fik man en rimelig voldsom bøde i Der begyndte du lige stille at miste penge. West Christian Collegia. West Christian? Regional map. Den kommer fra Collegia. West Christian. Okay. Det er super. Du må godt få lyst til at gå. ind. Værsgo. Hyg da. då. Cause no trouble. Næste tak! <coughs> der er et lemt det der med at der er også de forskellige byer der repræsenterer... Øh... Uh, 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 Antegria. Kigger vi lige her. Antegria. Hun kommer fra... Øh... Uh, uh, Hvad? -hva? Autocruise? Okay, det er fint nok. Dayton, den stemmer overens. Uh, du Du mangler en... Nej, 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 Du mangler en... Uh, du mangler en... Entry ticket. Det er det du mangler. Interrogate, you cannot enter without a ticket. I have it here. Står der 25.11, det er datum den er forkert her på. Det kan du ikke. Interrogate, the date on the ticket is wrong. I don't know what to say, nej det ved jeg heller ikke. Udover at du skal ud, du skal væk. Dit dokument er ikke i orden. Farvel, dog. Næste sang. Arvind er uh, en pæn mand. Han kommer fra et college her, yeah, datum den er fint nok, okay? han passer ikke udløbet. Der står han her, der står han af en dame. Undskyld at du en dame. Interrogate. Are you a woman or a man? The passport is correct. Nope. Hyg Næste tak. Se, hvor mange der er. Vi kan skynde os nu igennem, så der, vi tjener så mange penge som overhovedet muligt. Øh, uh, det her med, at han briller så videre. det uh, ligner ikke lige helt sig selv. Hvad gør han? Ej, hey, jo, han ligner ikke sig selv. Your appearance has changed. I don't know what to say. It is me. Nope, den kan jeg ikke udtage. Sorry. Værsgo, du får dine dokumenter igen. Og vi lukker af herfra. Come back at 6 am tomorrow. Mine damer og herrer, det var de første tre dage her i den russiske version af Bilka i Ashtochka. Vi kom igennem med hele 14 mennesker, så det betyder, at vi har tjent 70 dollars. Og gudskelov, det kan vi både betale for vores husleje, vores mad og vores varme. Uden at det er noget som helst problem Plus at vi rent faktisk stadigvæk har 45 dollars til over Så det er sådan lidt lækkert I hvert fald Hvis I godt kunne lide den her video her Hvis I ikke godt kan lide den her serie Så husk lige at give den et kæmpe stort like Hvis var, I ikke kunne lide den Så husk at dislike den slet kommentar Der er noget i kommentarfeltet Hvorfor da I disliker I må også gerne huske at skrive Rip blæsse, Fordi jeg er nødt til at optage hele den her serie her forfra Men uh, hey det er jo sådan det er I hvert fald sidst men ikke mindst Husk at klikke her på YouTube kanalen Hvis med en notifikation Næste gang der lægger video ud Men med det sagt Så som man kan man sige Så pøj, pøj, folks.